Så nu hopper jeg lige derop. Jeg får lidt hjælp. Okay, nu hopper jeg lige derop. Altså, nu sidder jeg lige oven på Vølva. My best friend is sitting on my best friend. Jeg håber, det er lidt sløret lige nu. Hold op, ups. Det er virkelig sløret. Vølva, er det fordi du har så meget pære? Bare den bedste Vølva. Vølva er den bedste, Vølva er den bedste beauty. Den kan ikke tæske, Vølva da. Nå, hej hej.